Move down there. Come back again, Emil! Ah, ich hab's halt. Komm mit. Ich hab was mir davor, es war wirklich vor. Ja! Von der Frage! Emilius, du skal ikke lægge så højt! Kom bare, vi skal tilbage i løb, drenge! Vi står med fire mand der, men de kan stadig ikke få. Kom bare, Jamie, ordentligt. Jeg er lidt mere så nervøs, jeg. Kom bare, drenge!